præsenteres af Oddset. Vores side, det hedder jo Heavy Betting, og en gang imellem, så kommer der nogle af de rigtig, rigtig tunge odds på plads herinde. Vi rammer dem meget ofte inden i dagens spiltråd, og tak til jer, som deltager derinde. Jeg skal da ellers love for, at der bliver til en udmærket ferie i år, som man siger. Vi skal smutte til Southampton, som hjemme tager imod Leicester, og vi skal spille på, at Leicester vinder det her opgør til dejligt tungt odds. Ja, det er det i hvert fald. Jeg synes lidt, at i den her kamp, altså Southampton, de lukrer ret meget af bookmakerne på, at de vandt over Chelsea på Stamford Bridge. Men det var så også, det er så også Chelsea, de har slået, man må sige, at man er ved om Chelsea, men de, ja, det fungerer bare ikke for dem. De er jo helt væk. De er helt væk. Men det her, det er en anden kamp for Southampton, og det vi så tidligere sæson blandt andet, da det var, at de spillede hjemme mod Everton. Der taber de altså 3-0, bliver sat midt over, ja, på omstillinger. De kan ikke styre en kamp. Det kan de. Det kommer ikke til at skabe nogen kampe. Og de gange, hvor de har prøvet, jamen, så bliver de dræbt på omstillingen. Ja. Blandt andet mod Manchester United, da de taber 3-2. Og der er altså bare omstilling. Bum, ja. 1-2 fejl. Afsted den anden vej. Og der må man i allerhøjeste grad sige, at det her Leicester-vis i den her sæson, er der noget, de kan, så er det, hvem det er omstillingsspillere. Ja, altså, de har jo altså Premier League's profil i den her sæson, Mahrez, som ja, jo, altså, det er jo, altså, det er lige før, jeg håber, United køber dem, ja, altså, det vil jeg, ikke? Ja, lad mig være sød og blive ulækker, ikke? Ja, rundt over, ikke? Ja. Og det er bare sådan, jeg kan godt lide den mentalitet, de har, og de spiller bare frist ud af, og jeg har bare troet, at Ranier vil de bare stille sig ned og spille 4-5-1 og bare være kedelig. Men de spiller bare godt, de spiller med kæmpe selvtillid. I 2015 har det været det bedste hold i Premier League næsten. Ja. Altså, det synes jeg ikke, dem har været meget bedre end dem. Og så er det bare det der med, at Southampton, skal de være store favoritter mod Leicester? Det synes jeg ikke, de skal være. Det synes jeg bestemt ikke, de skal være. Jeg kan simpelthen ikke grave det frem, at de skal være store favoritter. Og så er det bare den der, det er bare en kamp, der passer rigtig godt til Leicester. Og jeg har set dem på udebane, jeg har set dem på hjemmebane, og de spiller lige præcis, som jeg føler, det her spil kommer til at være rigtig spændende, fordi at de kan lukrere altså, på det, der er med Leicester, det er, man venter lidt på, at ballonen den springer. Gør man ikke? Jo, men altså, det sagde man også tilbage i marts måned, sagde man tilbage i april måned, sagde man i starten af den her sæson, og der er ikke rigtig sket noget. Altså, jeg er med på, at de lige fik en snit af Arsenal og sådan noget. Arsenal ramte så en rigtig god dag, og siden der har faktisk været rigtig gode på den her Champions League. Og så er det jo bare det der med, at det er en kamp, der står rigtig godt til. Man kunne have været lidt fedt spiller, så kører den Joe noget bedre, eller plus en halv, plus en anden, men jeg synes bare også, er så saftigt. Prøv, det er jo ikke et spørgsmål om at være fedt spiller, det er et spørgsmål om at finde værdien. Mm. Og vi har fundet værdien her på, at Leicester de vinder over Southampton til hele odds. 4,75 kan du få den til hos Unibet. Og hvor langt ned skal vi køre den? Ja, den er allerede faldet for over 5 gange pengene, så vi skal nok være lidt bare, så man, jeg siger, hvis man finder den til 4,5, synes jeg også, man skal prøve at stikke ud. Ned til 4,5 kan du spille på det her. Det er altså et glimrende værdispil med hele 25 øre. Per krone. Det er værd at tage med. Du havde det her på Heavy Betting for Baldorf. Først 4,75 på, at Leicester de vinder over Southampton. Held og lykke med det. Programmet præsenteres af Oddset.